Mit navn er Karl Andreasen. Jeg er født og opvokset i Tasiilaq og bor i Reykjavik og arbejder. Jeg er uddannet flymekaniker. I dag arbejder jeg for et lille helikopterselskab i deres tekniske afdeling, hvor jeg sørger for, at maskinerne bliver vedligeholdt. Det er meget spændende arbejde at rode med helikopter. Der er mange udfordringer. Der er mange ting, der skal gå op i en højere enhed, og der er altid ting, der ændrer sig løbende. Så det er meget alsidigt, og det har været spændende at arbejde her. Jeg har været en tur rundt omkring for at købe en ny helikopter til selskabet. Jeg har været i Monaco, i Stockholm, i Buenos Aires, hvor vi købte en maskine til sidst og fik den sejlet til Island. Og har så fået den klargjort og er kommet ud og flyve med den. Så det har været spændende. Firmaet er et lille helikopterselskab med 5 helikopter, og vi flyver primært med turister. Vi er sightseeing-ture, og der har vi alle mulige forskellige slags ture. Vi har korte og lange, og ture, hvor folk kan komme ud og se vandfald og vulkankrater og alt, hvad de ellers ønsker. Og så udover det har vi så har vi noget heliskiing om vinteren. Så, men det primære, det er simpelthen turisterne, der kommer her til Island, der vil ud og se naturen og flyve i helikopter. Så. Arbejdspladsen, jeg fik tilbudt det her arbejde i december måned. Jeg kender selskabet her fra en del år tilbage, fra min tidlige arbejdsplads. Der havde jeg et samarbejde med det her selskab, og jeg kendte selskabet ganske godt. Og da så jeg stoppede i Greenland i 2017 september, så havde de fat i mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig at komme til Island og arbejde for dem. Og det lød spændende, så det trak jeg ja til. Det hele startede for mange år siden. Jeg kom i erhvervspraktik nede i heliporten i Tasiilaq. Og der var en gammel svensk mekaniker, som tog imod mig der og havde mig i 14 dage. Og efter de 14 dage, så havde jeg besluttet mig for at blive flymekaniker, og det har jeg jo så holdt fast i lige siden. Så jeg startede på uddannelsen i 86, jern og metal endnu, efterfølgende flymekanikeruddannelse igennem Grønlandsfly, som det hed dengang, og det blev jeg færdig med i 91. Og så i 93, der fik jeg jo så et tilbud om at flytte tilbage til Tasiilaq, hvor jeg er født og opvokset, og blive stationsmekaniker der, så det trak jeg ja til i 1993. Og der har jeg så boet en hel del år efterfølgende. Jeg arbejdede for Greenland frem til 1998, hvor de mistede kontrakten, servicekontrakten i området, og
Der var et andet selskab, der hed Alpha Greenland, der startede, og dem valgte jeg så at begynde at arbejde for. Så jeg kunne blive boende i Tasiilaq. Og dem arbejdede jeg så for i næsten 8 år, frem til udgangen af 2005, hvor jeg så kom tilbage til Air Greenland, som det så hed nu. Og jeg arbejdede så for dem frem til 2008. I 2006, der flyttede jeg til Nuuk fra Tasiilaq. Der mødte jeg min nuværende kone, og vi valgte at flytte sammen i Nuuk. Og jeg fik et arbejde ved Air Greenland ude i lufthavnen som flymekaniker, helikoptermekaniker. Og i 2008, der får jeg et tilbud om at komme, i slutningen af 2007, får jeg et tilbud om at komme til Island og arbejde for et lille helikopterselskab. Og det vælger vi så at takke ja til, så vi flytter herover med hele familien, alle ungerne, alle børnene og konen. Og vi bor så her et år. Det bliver så kun til et år, fordi landet det går jo bankerot i oktober måned. Og der var nogle andre komplikationer, så vi endte med at flytte tilbage ved udgangen af 2008 tilbage til Nuuk, hvor jeg så begyndte at arbejde for Air Greenland igen. Og så i 2011 eller 12, der holder jeg sådan set op med at skrue på helikopter og bliver mellemleder i stedet for i Air Greenland. Og jeg går mere ind i en administrativ stilling, hvor jeg har noget personaleansvar og noget budgetansvar og planlægningsansvar for helikopterne. Og det er jo egentlig det, der starter. Det er jo egentlig her, det er et karriereskifte, jeg laver fra at reparere helikoptere. Der går jeg ind og begynder at arbejde med det administrative forhold helikopterflyvende. Og det arbejder jeg med frem til 2017, hvor jeg så opsiger min stilling i Air Greenland i efteråret og flytter til Danmark, hvor min kone har så bor så i Danmark og studerer, så jeg flytter ned til hende. Og lige da jeg siger op, så har de her islændinge jo fundet ud af, at jeg har sagt op i Air Greenland, så de kontakter mig og spørger, om ikke jeg kunne tænke mig at komme og arbejde for dem. Og det trækkede jeg så ja til. Så det har været ganske spændende. At bo i Island i forhold til Grønland er jo en kæmpe forskel, også i forhold til Danmark. Det er jo en lidt blandet kultur, de har her. Den er sådan halvamerikansk, halveuropæisk, og så har de jo noget vikingeblod i sig, så kulturen er speciel her. Sproget er vanskeligt. Det har jeg ikke fået lært. Jeg har ikke været god til sprog nogensinde. Så. Men de fleste snakker engelsk. Jeg blev hjulpet godt på vej, da jeg kom hertil. Også hjulpet godt på vej, at jeg boede her et år før. Så da vi kom til i januar, der var det forholdsvis nemt for mig at komme ind i en daglig rytme og finde et sted at bo og komme i gang med det hele. Så det har været rimelig nemt for mig at komme ind og så komme over her. Men man skal jo lige, hvis man kommer første gang, da jeg kom i 2007, der var det rimelig vanskeligt, synes jeg, at finde rundt i systemet med at få sig et Islands personnummer og få et skattekort. Og hvem skal man snakke med, hvis man skal det her, og hvor går man til læge hen? Islændingene passer jo rigtig godt på deres sprog. De snakker jo rigtig meget islandsk sammen. Hvis der står en ved siden af, der ikke forstår islandsk, så tager de ikke specielle hensyn. Så snakker de bare islandsk. Og hvis de så skal sige noget til mig, jamen, så vender de sig om, og så snakker de engelsk til mig. Så alt hvad de sidder og snakker om i den her indbyrdes med hinanden, det forstår jeg jo ikke så meget af. Jeg forstår lidt hister her, men
De snakker meget islandsk, det gør de. Ja. Jeg synes ikke, der har været nogen ting, der har gjort det så besværligt for mig at bo her på Island. Det har egentlig været ganske nemt at integrere os her. Det vil sige, vores omgangskreds er måske ikke særlig stor her, men der er nogle stykker, vi ser jævnligt. Også folk, vi har kendt fra 2008. Så vi har jo en god omgangskreds. Vi får set en del gamle venner og bekendte og kollegaer, som også bor her på Island. Et par enkelte fra Grønland og en del fra Island. Og så har vi lidt familie her. Min kones far er islænding, og hun har et par halvbrødre, så dem ser vi også en del til. Og så har vi jo, der kommer jo mange mennesker på gennemrejse, både fra østkysten, fra Tasiilaq og fra Nuuk, forbi Island. Venner og bekendte, tidligere kollegaer, som skal have nogle overnatninger her, så vi har jo rimelig ofte besøg, hvor vi jo tager ud og kører en tur med den. Og så er vi ude og se på Gullfoss eller Geyser eller så. Så tiden går. Vi har nu boet her i 8 måneder, og jeg synes godt nok, tiden den er fløjet afsted hurtigt. Så. Ja, jeg savner det. Selvfølgelig savner jeg da Grønland på mange måder. Altså, jeg er født og opvokset i Tasiilaq, og der er jo mange ting, jeg savner derfra. Jeg har jo meget familie i Tasiilaq. Min mor er der, min ene bror er der. Og så har jeg jo mange dejlige minder fra Tasiilaq, hvor vi sejlede en del og tog en del på jagt. Så ja, jeg savner naturen og udelivet. Det er der jo ikke så store muligheder for med jagt at komme ud og sejle her. Man kan jo køre en tur, men det er ikke helt det samme. Og for min år i Nuuk, jamen altså rensdyrjagterne, når man nærmer sig 1. august, og man kan se på Facebook, at folk begynder at skrive, at nu er det jagttid, og riflerne bliver pusset, jamen så tænker man da tilbage på de gode ture, man har haft ude i naturen der. Så det savner man bestemt. Det bedste ved Island, det er jo i hvert fald ikke vejret. Det bedste ved Island. Altså jeg vil sige, at islændingene er jo egentlig, kan være en lille smule svært at komme ind på livet af, men når først man kommer lidt ind på den, så er de jo faktisk ekstrem rare alle sammen. Utrolig hjælpsomme. Og så snart de hører, at man er fra Grønland, altså, så udviser de en god, fin interesse. Så jeg vil sige, at islændingene og deres svære når først man er kommet lidt ind på den, altså de er virkelig, det er virkelig rart folkefærd. Så jeg synes ikke, at der er sådan, at decideret mange slemme ting på øen, men noget af det kedeligste her i hvert fald, det er, når der er dårligt vejr. Der er jo meget ofte om vinteren, så regner det og blæser, og så går det over i slud, og så er det lidt sne, og så bliver det regnvejr igen, og så bliver det lidt mere blæsevejr, og
Vejret er jo ekstremt omskifteligt. Altså det kan regne nu, og så 10 minutter senere, så skinner solen, og en halv time efter, så er det snevejr. Og så om aftenen, så er vi storm. så vejret er jo meget omskifteligt her. Og så er der jo nogle steder, hvor det varme vand, det kommer op af jorden, og det har jo sådan en rigtig grim svoveldugt. Det lugter næsten som en bakke rådne æg, og det skal man godt nok lige vende sig til, når man oplever det første gang, og tage et brusebad i den her ildelugtende varme vand. Ja. Ja, naturen her på Island er jo meget alsidig. Altså du kan jo køre rundt på Island overalt. Der er jo veje over det hele. Og naturen ændrer sig jo ekstremt meget, ligesom den gør i Grønland. Altså hvis du er på østkysten, så ser fjellene sådan ud, og så kommer du til Sydgrønland, hvor der er grønt, og du kan komme til Ilulissat, hvor du har fjellene lidt mere runde. Og på samme måde er det her på Island, at naturen ændrer sig utrolig meget. Bare på en køretur på et par timer, så kan man virkelig se meget forskellig natur. Så vi har faktisk kørt en del rundt i weekenderne og så kigget natur. Så. Ja. Der er mange gode sider ved islændingene. De er jo ekstremt dygtige. De laver jo mange ting selv. Altså du kan jo købe alt lige fra toiletpapir til chokolade og jordbær, der er produceret lokalt i landet. Så de er jo meget arbejdsomme folkene. Jeg tror, Grønland kan lære mange ting af Island. De er jo en lille nation. De har jo ikke så store afstande, men de har jo nogenlunde været igennem det, som Grønland skal igennem i dag, da de løsrev sig i sin tid. Der startede de jo sådan set også, hvor Grønland står i dag, eller endnu lavere måske. Men deres folkeskoler kører rigtig godt her. De har et meget højt uddannelsesniveau. Og jeg tror, at Grønland kunne lære rigtig meget af og så skele til, hvordan de gør det her på øen. Der er jo meget iværksætteri her på øen også, burde man nok. Altså der kunne man nok også godt lære en del på Grønland. Så. Og så er de jo, ja, som jeg sagde, de er jo meget arbejdsomme. Altså, hvis der er problemer, så arbejder de bare et par timer ekstra og får det løst, kan man sige. Så på den måde er de meget arbejdsomme. Brænder utrolig meget for den her selvstændighed, de opnåede. Og de er parate til at gå rigtig langt for at opretholde den selvstændighed, de har fået her. Så. Ja. De tager i hvert fald ansvar, det må man sige. Altså hvis der er folk, der overvejer at flytte til Island, så tror jeg måske det sværeste for de fleste, det er at tage det første skridt og bare hoppe ud i det. Altså, i 2007, da vi blev tilbudt at komme over, hvor jeg kunne arbejde første gang, der snakkede mig og min kone meget om vi skulle eller ikke skulle, og det var jo et sats, og det var en risiko, og
Og vi brugte meget tid på at snakke om det var rigtigt, og hvad med børnene, de kan jo ikke islandsk. Men i sidste ende, da vi havde diskuteret det i en længere periode, der kiggede vi hinanden i øjnene, og så blev vi enige om, jamen hvis ikke vi prøver det, så vil vi jo om 40 år, når vi sidder her og bliver gamle, snakke om, hvad nu hvis vi var taget afsted. Og det var ligesom det, der gjorde udfaldet, så vi sprang ud i det, og så tog vi afsted. Men det sværeste, tror jeg, det var at tage skridtet. Det første skridt. Når først man har taget det første skridt, så tror jeg, at næste skridt, det kommer naturligt. Så hvis der er folk, der drømmer om at komme ud i verden, flytte til Island eller prøve, så synes jeg bare, at så skal de prøve at tage det første skridt. Og så skal resten nok komme af sig selv på et eller andet måde. Så.